Danmarks største og bedste springcenter for gymnaster. Det blev i dag indviet på en efterskole i Viborg til elevernes helt store tilfredshed. Det må næsten være Midt- og Vestjyllands største legeplads. Eleverne på Bjergsnæsskolen i Viborg er kommet i et gymnastisk himmerige med indvielsen af et splinternyt springcenter. Vi har virkelig ventet længe. Jeg tror, det har været en halvanden måned forsinket. Så det er rigtig dejligt, at jeg kan komme her og hoppe igen nu her og prøve de forskellige faciliteter, fordi det er meget bedre, end det vi er vant til her på skolen. Det er jo sådan set en gave til os. Og jamen, det er jo rigtig fedt, selvom jeg har aldrig sprunget før, men så det er bare med at gå til den. Og så vi har genialt springcenter, nye redskaber og det hele. Det kombinerede undervisnings- og springcenter har været længe undervejs. I 1994 overvejede man løsningen for første gang, men der skulle altså gå 12 år, før de nye træningsfaciliteter stod klar. De er optimale. Simpelthen. Det er det. Andet kan jeg ikke sige. Det vi havde før, det var sådan, vi skulle slæbe redskaber frem og tilbage. Nu der ligger redskaberne frem til at bruge den, når vi skal have timerne. Centret er det største og mest moderne af sin slags i Danmark. Det indrømmer de gerne på efterskolen, der ellers er rundet af den grundtvigkolske tradition. Kan man få den individuelle styrke til at være der, sammen med for eksempel, som vi så, det fælles gymnastikken, så har man nået det helt optimale, fordi alle får lov at være med. Men hvad er det, der er fedt ved det her? Jamen, at der er så meget plads, at vi kan være her på samme tid og springe alle sammen, når man ikke skal stå og vente i 100 år, og at der er så mange ærmer og trampoliner og sådan noget, vi kan bruge. Centret har kostet 17 millioner kroner, men det skal ikke kun bruges af skolens elever. Også lokale foreninger får mulighed for at springe på.